Jamen det her, det gør mig saltet mere end jeg allerede er. Du spiller LOL. Ja. Det er også grunden til at jeg stoppede på LOL. Så det er ikke sjovt. Der er ikke noget sjovt ved LOL. Det er bare konkurrence. Så er det bare salt. Ja. Det er også bare salt. Skulle vi ikke begynde at spille Dota igen, Lukas? Det er jo heller ikke sjovt. Det er også bare konkurrence. Sådan er det med alle MOBA'er. Nej. Det er ikke. Hvorfor ikke? Jeg tror ikke, du har forstået princippet med et MOBA. Jo. Nak modstanderen og vend. Og så kald den røv. Hallo! Princippet er det heller ikke. Jo. Ej, jeg ved godt, du har tænkt dig at tage dig efter mig. Der mistede du dit hook, hva'? Så har jeg lov til at poke. Så har jeg prikkeretten. Retard! Vi skal bare bande dem der. Det er sådan, man får, gode teammates. Vi skal bare kalde dem røvhul og alt muligt pis. Bare sige til så meget du overhovedet kan. Og så skal du huske at sige, at du knipper deres mor. Ja, det er fandme respektløst, mand. Du skal bare sige, at du håber, at deres mor får kræft og dør af lortepik. Ja, fordi det er okay. Ja. Det andet, det er sgu sygt. Ja. Nej, jeg kan se din point, jeg kan. Ja, tryk ja. Jeg gider ikke det her. Jeg er sur på mig selv. Jeg spørger til Bell, hvor man kan købe en god smørkniv. Hvad? Til at cutte sig selv ikke. Hvad skal man ellers bruge? Og så muter jeg skærner. Jeg er sur og saltet og klam og ulækker og fuck det her spil. Hvorfor kan vi ikke bare fokus? Annie, det er hende, der fucking dealer damage. Oh my god. Er det ikke? Ja, jeg synes ikke, det er altid, det skal med. Fuck, sucha, blять, i nahue. Jesus. Jeg hader det her spil. Jeg hader det. Jeg skal have flæskesteg i dag. Det er jeg da fucking ligeglad med. Jeg har lov til at have det her spil. Jeg kan godt lide det. Okay, nu går jeg ind og nakker dem alle sammen. Er klar? 3, 2, 1. Bum, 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 heal, bum, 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 bum. Det var et kill. Jeg fik 2. Nej, jeg går ikke. Jeg hader det her spil. Niklas, Ja, hvad så? blev du og sov søndag til mandag? Nej, Hvorfor ikke? jeg tager nok allerede hjemme Klokken 12? til 11-tiden. Jeg kommer heller ikke til at drikke noget. What the Okay, fuck, Niklas? Jeg skal køre ædru hjem på scooter. Jeg skal op sådan klokken 5 næste morgen. Hvorfor? Skal du det? Galle, omkring kører du ude- hjem?